Hej og velkommen til anden video i serien om OpenCart på nemprogrammering.dk. I denne her video vil vi downloade og installere OpenCart, installere sprogpakke og få hele webshoppen til at virke. Til at starte med skal vi selvfølgelig lige have det downloadet, og det kan vi gøre via OpenCarts officielle hjemmeside, opencart.com. Vi går ind og download. Hvis vi scroller lidt længere ned, kan vi se alle de tidligere versioner. Det kan være lidt svært at finde ud af, hvilken en man skal downloade, og som regel vil man selvfølgelig helst have den nyeste. Men nogle gange kan den nyeste være så ny, at alle modulerne ikke er opdateret og kørende til den endnu. Og det er jo sjovest, hvis vi har adgang til nogle moduler. Så jeg vælger faktisk at tage den, der hedder 1531 fra maj i år. Og den downloader vi. Imens den downloader, kan vi begynde at finde det danske sprog. Det er desværre ikke inkluderet i OpenCart-pakken fra start af, så vi skal lige selv ind og finde en dansk pakke. Der er flere forskellige muligheder, og dem der ordentligt og passer til vores version, koster desværre noget. Så jeg vælger i stedet for at tage den gratis version, der ikke er opdateret til vores modul. Men jeg vil vise jer, hvordan vi kan få den til at passe, så vi indtil videre kan gøre det hele gratis. I kan se her, den passer til højst 150, så den er ikke helt opdateret. Så er OpenCart downloadet, og den danske sprogpakke også downloadet. Jeg højreklikker for at få den pakket ud, og det samme med den danske sprogversion. I OpenCart-mappen, vi har selvfølgelig en licensfil og en fil, der indeholder lidt information om installeringen. Vi går ind under Upload-mappen, det er den mappe, der skal uploades til vores webhotel. Herinde kan vi se en masse forskellige mapper, der indeholder selve webshoppen. Katalog, det er det, der står for selve frontend-delen, den del, som dine kunder kommer til at kunne se. Og admin står for den del, du kommer til at kunne se ved oprettelse af produkter osv. Den sprogpakke, vi har downloadet, gælder desværre kun til frontend-delen, det vil sige den del, jeres kunder kan se. Så den skal vi selvfølgelig lige have kopieret ind. Vi går ind i katalogmappen og går ind under sprog. Herinde ligger der i forvejen en engelsk. Og den engelske mappe indeholder alt det, den skal. Og da vi ikke helt er sikre på, at den danske mappe indeholder alle de filer, der er nødvendige for, at det hele det kan køre med dansk, så kopierer vi lige mappen og indsætter den. Så kalder vi den i stedet for Danish. Det betyder, at når vi nu kopierer vores danske sprogfiler ind, så overskriver den selvfølgelig alle de engelske filer. Hvis der skulle være nogle filer, der ikke eksisterer i mappen, så vil der i stedet for bare ligge den engelske version, og det vil vi så senere kunne se. Hvis ikke vi gjorde det her, ville det resultere i, at hvis der manglede nogle filer, ville siden simpelthen ikke fungere. Så nu er vi sikre på, at pakken vil fungere. Det er altså en god idé at gøre det på den her måde, selvom at man tror, man har fat i den rigtige sprogfil. For hvis det ikke er den rigtige, så risikerer man simpelthen, at måske skulle installere siden eller webshoppen på ny. Vi går ind i Danish og henter alle de filer, vi skal bruge. Kopierer dem tilbage til OpenCart, Upload, Katalog og Sprog. Ind under Dansk. Højreklik og sæt ind. Nu spørger den så, om mapperne skal flettes. Og det vil vi egentlig gerne have, at den gør hele vejen igennem. Så det siger vi ja til. Og så spørger den, om den skal kopiere erstat, og det er vi også interesseret i, at den skal gøre hele vejen igennem. Så skal vi bare have slettet den engelske. Nu indeholder den faktisk det, den skal. Længere nede på siden her på nemprogrammering.dk finder du en fil med en sprogpakke, jeg har sammensat. Jeg har oversat en del af det engelske til dansk inden under backend. Du er velkommen til at hente den, men du er også velkommen til at
lave din egen. Eller selvfølgelig købe en af de sprogpakker, der udbydes til omkring $35. Det er ikke ret mange penge, men er man ikke sikker på, at det er det her, man vil, så er det meget rart lige at starte med en gratis version. Det samme, som vi lige har gjort under katalog, går vi ind under admin og gør, ind under sprog. Her kopierer vi også den engelske mappe og sætter ind, kalder den dansk. Så er vi klar til at uploade det hele til vores webhotel. Jeg bruger FileZilla til at uploade. I kan bruge hvilket som helst FTP-program. Jeg finder min upload-mappe, vælger alt og flytter det over. Så skal jeg bare have tålmodighed, og så skal det hele nok blive uploadet. I readme-filen, som ligger i hovedmappen, som vi har downloadet, finder vi et link, der fører til installationsvejledninger. Benyt den sideløbende for at være sikker på at gøre det hele rigtigt. Alle filerne er nu korrekt flyttet over, og det næste skridt i vores installationsvejledning er, at vi skal sætte filtilladelserne til 0777. I FileZilla, der højreklikker vi Filtilladelser, og så sætter vi bare kryds i dem alle sammen, eller skriver 777 og sætter OK. Det skal vi gøre i Image, ind under Image og vælge Catch Filtilladelser, sætter den til 777. Det samme gør vi med Download og Config. Og inden under Admin er der også en fil, der hedder Config. Den skal vi også lige sætte til 777. Lige så snart det er gjort, så er vi faktisk klar til at installere hele OpenGuard. For at installere går vi til adressen voresdomæne.dk/install. Her vil vi i første step få licensoplysninger, som selvfølgelig skal læses igennem, krydse af, at vi har accepteret dem, og videre til næste side. Her finder du først ud af, om du har gjort alting rigtigt. Hvis ikke, vil du hurtigt kunne se, hvor du har gjort noget fejl. Men i det her tilfælde ser alting rigtigt ud, så vi kan gå videre til næste step. I dette step skal vi indtaste databaseoplysninger. Ofte er det noget, du har fået fra din webportaludbyder. Måske skal du selv ind og oprette en database. Men ofte er det localhost, der skal stå i den første. Den næste, det er brugeren. Der skriver du brugernavn. Password, det opgivede password til databasen. Databasenavnet. Og den næste skal du ikke udfylde. Bare lad den være tom. Herefter skal du indtaste det ønskede brugernavn til selve OpenCard-panelet. Det skal du bruge hver gang du skal logge ind og redigere kategorier, produkter osv. Det er en god idé at indtaste din e-mail, så du er sikker på, at hvis du glemmer dit password, at du kan få tilsendt et nyt password. Så er alt udfyldt, og vi kan trykke videre til næste punkt. Vi er færdige med installationen, og som vi får at vide øverst, så skal vi huske at slette vores install-mappe. Herefter kan vi selvfølgelig gå ind og se på vores webshop, hvordan den ser ud, og vi kan logge ind til administratorpanelet og se, hvordan der ser ud derinde. Hvis vi gerne vil se vores webshop, så skriver vi vores domæne designværkstedet.dk. Så kan vi se vores nye flotte webshop. Alt hvad det indebærer. Hvis vi gerne vil til administratorpanelet, så går vi op og skriver /admin. Her logger vi ind. Nu er vi så logget ind til vores administratorpanel. Og som den gør os opmærksom på, har vi stadig ikke slettet vores mappe med installationsfiler. Det skal vi lige huske. Til at starte med vil jeg selvfølgelig lige sørge for, at vi får sproget dansk installeret. Det gør vi inde under System, Localization, Languages. Herinde under er der kun for nu installeret engelsk. Vi trykker Insert. Så skal vi bare have udfyldt dansk kode, det er DA. Her kan vi skrive da_dk.png. Filen med vores flag findes allerede i en mappe. Mappen, den hedder Danish. Og det samme gør filen. Den skal gerne være nummer 1. Så gemmer vi,
Gå ind under System, Settings, under vores webshop, Edit, Local. Her kan vi lige starte med at vælge Danmark. Så kan vi endelig vælge Dansk. Dansk. Valutaen kan vi ændre senere. Så er en del af det på dansk. Som nævnt tidligere, er det ikke alting, der er oversat. Hvis I synes, kan I selv gøre det. For nu virker webshoppen. Vi kan faktisk gå i gang med at sælge allerede. Vi skal lige have tilføjet den rigtige valuta. Så kører det ellers bare. Inden vi slutter af for nu, går vi lige via vores FTP-program ind og sletter installmappen, så vi ikke får flere advarsler. Højreklikker og slet. Som lovet vil jeg også hurtigt lige vise, hvordan OneClick Install fungerer. Jeg bruger MiBox som webhotel, og jeg logger ind via mit administratorpanel, trykker OneClick Installer, og så får jeg det her overblik, hvor jeg kan se alt, jeg kan downloade og installere på 0.5. OpenCart, som vi ser i toplisten, kan også findes over i menuen under e-commerce. Men her der klikker jeg bare install, og så kan jeg med få oplysninger få installeret OpenCart på 0.5. Det var den anden video i OpenCart-serien på nemprogrammering.dk. I næste video vil vi se nærmere på administratorpanelet og gennemgå opbygningen af OpenCart, mapperne, forståelse for shoppen, upload af nyt template og moduler, og selvfølgelig vil vi kigge nærmere på valutaen og forsendelsesoplysninger. Se med i næste video på nemprogrammering.dk.